dag, der sidder vi her inde på Globus. Sidste gang, der havde jeg en lille giveaway i gang. Der har været rigtig, rigtig mange, som har deltaget i. I den her episode skal vi altså finde de to vindere af et kit rejsende og et kit safari. Mener jeg, det er. Det er altså også noget tid siden, at jeg har lavet den video. Men de skal findes i dag, de to vindere af den her giveaway. Og hvis I vil have flere af sådan nogle her giveaways i fremtiden, så gå ned og smid kæmpe like og subscribe. Det er selvfølgelig vigtigt. Så kommer jeg altså også til at holde en giveaway inde på min Discord meget, meget snart. Jeg ved faktisk ikke, om giveawayen er i gang, når den her video er ude. Men det er altså nogle ting inde på Labimod. Så hvis I er interesseret i det, så er der altså også mulighed for at deltage i det inde på min Discord. Det er egentlig taget det, og jeg tænker, at vi lige kører de to vindere. Tillykke til de to vindere af giveawayen. Vi skal altså i gang med episoden her i dag. Jeg skal altså prøve at tjekke det der ud. Der er altså ham her, questmanden heroppe. Og jeg har altså noget guld på mig, så jeg tror, det virker. Jeg ved egentlig ikke, hvad han gør. Håbentlig, så giver han et eller andet, eller hvad? Det ved jeg ikke. Du skal huske at stå med guldet i hånd. Det virker ikke rigtigt. Og jeg ved ikke, hvad jeg gør forkert. Okay, nå. Men så har vi i hvert fald muligheden for det. Måske senere. Jeg ved ikke. Måske skal jeg klare noget, før jeg kan bruge det. Jeg ved i hvert fald, at vi kan købe adgang til rejsende området herover, og så kan vi få nogle flere missioner, som er over ved det der bodyguard og lidt af hver. Hvis vi går herover og bruger 10.000, så har vi ligesom købt adgang til det her rejsende område, og jeg blev lige slået ind i sikkerhed. Det var da meget sødt af ham. Så er der altså en masse ting her, vi kan købe. Hvad er det her noget? Okay, det er noget mad, vi kan købe her. Og hvad er det her? Det er noget. Okay, her kan vi købe noget egen gear. Jeg ved egentlig ikke, måske burde vi lige opgradere noget af vores gear her. Sådan der, perfekt. Og så er der noget grisefarm hernede. Og jeg har altså et fejersvær, så vi kan altså skaffe super nem mad, hvis vi har brug for det. Og jeg ved ikke, om man kan enchant hernede i Tropic. Jeg mener, at der er et enchantment table over ved PP-minen området. Så det kan vi altså også bruge, hvis det er. Og så er der alle mulige ting her. 10 lapis til 1, eller nej, 10 emeralder til 1 lapis, 20 egen ingot, og en masse for en, okay, det er da meget cool. Måske kan vi faktisk gøre det i den her episode. Hvad er der her? Tryk på at starte missionen. Victor Vagt har brug for noget gear. Hvad er der her? Mafia bossen, snak med bodyguard, han har mere information. Husk at klikke her først. Questen giver 2500, men kræver ca. 1600. Okay, den tager vi. Den tager vi, 100%. Så vi skal altså over og snakke med en eller anden mafia-bossen. Okay, vi skal altså. Jeg tror, det er herover. Nu skal der ikke lige være nogen, der prøver at nakke mig og alt muligt. Det gider vi altså ikke. Okay, han går forbi mig. Nej, han gør ikke. Nej, okay. Så må vi lige. Vi løber ind her. Nu kommer han til at stå her og stå og campe mig. Det er lidt sørgeligt. Det er det altså lidt. Hvad skal jeg gøre i den her situation? Okay, det ser ud til, han smutter nu. Ja, han løber lang væk. Okay, nu er det vores tid til at løbe alt, hvad vi kan over til det der bodyguard sted. Og så kan vi altså tjene en masse penge. Lad os se her, så skal vi bare snakke med ham her. Okay, og så skal jeg snakke med Tyrone. Og jeg mener, han gemmer sig herover af. Jeg har set ham før, og det gav ikke rigtig mening. Man kunne ikke bruge ham til noget, men så giver det jo lige pludselig mening, at vi skal bruge ham til den her quest, og så burde han være et eller andet sted herovre. Jeg kan ikke lige huske, hvor vi skal ned henne. Det er et eller andet sted her. Jo, okay, det er lige hernede. Okay, der må ikke lige være nogen, der kommer og nakker mig. Det håber jeg altså ikke. Der er en eller anden, der løber derovre. Så burde vi klare missionen. Det ved jeg ikke. Gør vi det? Sådan der. Gå til det nye black market. Hvad er det nye black market? Okay. Jamen, hvad skal vi der? Så skal vi bare lige herover. Jeg tror, det her det er det nyeste black market. Ellers så ved jeg det godt nok ikke. Oh, okay. Og så se nede i chatten her. Leverer en water bucket og 8 dirt og 8 seeds. Okay.
det tror jeg så, vi skal købe alle sammen hernede. Så lad os se her, hvordan er det. Vi skal købe 8 dirt og 8 seeds. Og hvad var det ellers? Hvad skulle vi ellers købe? En water bucket. Sådan der. Det skal vi altså ikke dø med nu. Ellers så kommer vi til at tabe en masse penge på det her. Og så bliver det lige pludselig ikke det værd. Så lad os håbe, kan vi få lov, vi skal hele vejen over og hele vejen over på den anden side af mappet. Kom nu. Det ser ikke ud til, at vi har nogen efter os. Så det er meget lækkert. Der er altså rigtig mange nede i Tropic lige nu og her. Så chancen for, at jeg kan løbe rundt her uden nogen problemer, den er altså lille. Men det ser da ud til, at jeg er meget heldig lige nu. Så lad os se her. Så skal vi over til Mafia-bossen, som står heroppe. Og lad os se her. Var det ikke det, jeg skulle? Hvem skulle jeg snakke med? Eller hvad? Nå, okay. Okay, jeg tror, jeg skal højklikke med de forskellige ting. Ja, okay, det er derfor. Det var bare mig, der var total noob. Og så klarede vi den, og så kan vi købe et Sharpness 1 Mafia svær. Klik her for at købe. Okay, det er da meget cool, men lige nu der har vi altså et Sharpness 2, så det skal vi altså ikke bruge. Og vi kan også købe nogle Cocoa Beans her, det er også meget lækkert. Men så har vi egentlig så klaret den mission, det var super nemt. Og så kan vi altså også lige gå over og få den der Protection 2 chestplate. Og så se, om vi kan klare os bedre i PvP'en. Fordi at, det er sygt nok at have Protection 2 på chestplaten. Det er slet ikke dumt. Så vi skal altså ind her, og jeg mener, jeg har noget iron her. Jeg ved ikke, hvor meget iron vi skulle have. Men jeg tror, det er mere end nok. Så lad os skynde os over til rejsenområdet igen. Og lad os se, om vi klarer den her. Hold da op. Okay, vi kommer ikke igennem der. Wow. Okay, hvor er jeg på vej hen lige nu? Ej. Hvor er jeg på vej hen? Kan jeg slash spawn? Ej, det kan jeg ikke engang. Jeg kan ikke engang komme til spawn. Jeg kan ikke skrive slash spawn eller noget. Ej, der er en, der løber lige der. Ej. Og vi har altså rigtig gode ting på os lige nu. Lad os se, de snakker over voice chat lige nu, så de er nok distraheret med et eller andet, så vi tager løbet. Vi løber. Okay. Sindssygt, at vi overlevede det her. Okay. Og så er det altså bare lige over til rejsenområdet her. Bum, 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 bum. Og så får vi lige et slag bagi. Og så lad os komme herhen. Og så tror jeg det... Hvad var det så? Nej, det var ikke her. Det var købmanden her. Og så tror jeg, vi kan få den. Chestplaten. Og ja. Så har vi fået den. What? Jeg troede faktisk, det var en iron chestplate. Så jeg ved faktisk ikke, om den her den er meget bedre. Jeg troede, det var en iron chestplate. Jeg troede lige, det var sådan en mega OP chestplate. Men det er det så ikke. Jeg ved ikke, om den her er bedre. Ja, jeg tror, den må være lige så god som en iron i hvert fald. Men så har vi altså klaret nogle missioner og hjulpet Mafia-bossen. Og det vil jeg sige, det gik okay. Altså, jeg døde ikke. Selvom at jeg troede, jeg var færdig, da jeg landte nede i det der hul. Men der er altså ikke særlig meget andet at sige end. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gad og se med. Og smid meget gerne kæmpe like, hvis I vil se mere. Og så er der egentlig taget ikke andet at sige end. Vi ses. Næste gang. Hej alle sammen.